Jeg må ved tilbageblik konstatere, at jeg gennem min tilværelse for det meste har stået i modsætningsforhold til det almene. Det, som flertallet eller størstedelen finder yderst interessant og spændende. Så noget som fordummende flokmentalitet, persondyrkelse, royalisme, sportsidioti, tingsfilisteri, religiøse og sociale sammenrend. Selvfølgelig kan man igennem et langt liv ikke undgå at optage et begrænset kendskab til alt det, som en stor del af mine medmennesker har som et livsindhold. Uddybende kendskaber om almindeligheder, som optager min næste ved tomgangsliv og floksocialitet, hvor enkeltindivider bliver til mængde, det har jeg desværre ikke kunne optage, end sige acceptere. Undtaget er selvfølgelig den naturlige omsorg og det medliv, som tilkommer min næste. I det mit liv i store træk erkendes som et liv for min næste. Det utrolige, det mest vidunderlige, det har sin forudsætning i det forfærdeligste. Vores ophold i tiden synes også at være en jammerdag eller strafanstalt, når jeg sådan ser mig omkring. Men tak Gud, fordi jeg midt imellem gravene kan være så frimodig. Livet er ikke gråt eller ligegyldigt. Det er så alvorligt og så rigt. Alt det lille jeg går og tænker og lægger planer om, er jo bare et åndepust. Og alting kan være forbi, også med livsgerningen, som man kan være optaget af lige fra ungdommen. På et øjeblik kan det være forbi.